Hej drenge. Jeg laver den her film, fordi jeg har fået en mod på min server, som det hedder. Det er noget med pistoler og alt muligt. Desert Eagle og Sniper og alt sådan noget. Night Vision. Så det jeg gerne... man bliver nødt til at have installeret moddet sit single player, før man kan komme ind på serveren og spille det online. Og det er altså det jeg vil vise jer, at I gør, så I kan komme på serveren. Før I installerer det, så skal jeg lige sige nogle ting om, hvad der sker, når I installerer det. For det første, så sletter den alle jeres single player baner. Så hvis der er nogen af dem, I er meget glade for, så kunne det være en idé at lave en backup fil med det på et USB stick eller jeg ved ikke, altså hvad ved jeg. I skal i hvert fald ikke hænge mig op på det. Det andet der kan være, det er at det godt kan, hvis den skal opdateres, så bliver den selvfølgelig nødt til at blive opdateret. Men sådan er det. Og det sidste, ja, der er der lidt mere. Man kan sagtens spille på normale Minecraft server, selvom man har moddet installeret. Men du kan, altså i single player, der er moddet også installeret. Der er ikke kommet nogen nye monster eller noget, så der er ikke noget at være bange for. Og hvis I synes, at I ikke gider have moddet på mere i single player heller, så kan I altid bare, ja, så kan I altid bare slette hele Minecraft folderen. Yes, lad os gå i gang. Det første I skal gøre, det er at I skal ind på den her hjemmeside. Jeg lægger et link nede i description. Det så skal jeg herinde. Der skal I, først så skal I ind hernede, hvor der skal du have den der hedder Risugamis modloader. Den tager du så den første der, ikke den hvor der står server på. Det skal siges at hvis I er lidt bagud, så kan det godt være at der er blevet rykket om på det her. Så vi skal tage den der hedder modloader, og det skal ikke være den der hedder server. Så downloader jeg den. Kommer herhen. Det skal I ikke være bange for det her. Så kan du bare download. Så downloader I filen, så gemmer I den. I skal være ligeglade med hvor den bliver gemt. Efter det, når I downloader modloaderen, så skal I herned igen. Ups, nu kigger jeg for langt. Undskyld. Så tager jeg den, der ligger under all SDK mods. Og snupper I den. Downloader den, gør det samme. OK. Så er der sikkert kommet alt muligt lort op her. Det er fremhætterne. Western. Så går jeg ind i filhandlinger. Så trykker du åbn hentningsmappe. Så tager I filen. Så det kan være en idé at lave en mappe ude på skrivebordet, der hedder SDK mod. Eller et eller andet. Fordi så kan det nemmere holde styr på modsene. Så fik jeg slet lige fat i den. Ja, så. Det du så gør, når du downloader den, så lægger du over i mappen, eller noget nu ellers gør. Og så går du tilbage i filhandlinger. Min computer er lidt langsom. Så tager du moddet og gør det samme. Åbner hentningsmappe, SDK mod. Sådan der. Efter det så skal du gå herned i start. Så skal du finde den der hedder kør. Jeg tror ikke den er hernede normalt, fordi det kommer på grund af at jeg har været inde i den før. Men ellers så skal I ind i jeg tror jeg finder den inde under programmer. Ellers så kan det være at jeg kan søge for den. Altså I skal nok finde den. Det var ikke så svært at finde den. Jeg kan ikke huske hvad det jeg fandt. Og hvis I har Windows 7, så kan I søge ned i søgefeltet der hernede. Og så får den op. Den ser sådan der ud. Altså nu kan I ved det. Så skriver jeg sådan her. Procent app data og procent igen. Så trykker jeg OK. Så kommer jeg ind i den her mappe. Den ser ikke helt ens ud med min. Det er fordi det er alle mine programmer her. Så går jeg ind i den der hedder Minecraft her. Åbner den. Og ind i bin. Så skal I have et program der hedder 7zip. Hvis I ikke har det, så skal I downloade det og installere det. Jeg lægger et link til hvor I kan downloade det henne.
Og bare roligt, det er ikke et program, der tager meget computerkraft eller fylder meget. Det er bare et lille godt program. Så trykker I åben med 7-zip selvfølgelig. Så kommer I herind, så kan I se, så er der alt muligt lort herinde. Vi går det hele igennem. Det I så skal gøre, så skal I ned i mappen. Så først så tager I modloaderen. Så trykker I 7-zip og åben. Så kommer I herind. Så tager I alle de her filer og smider dem over. Bam. Nogle gange så kan den sige et eller andet fejl, eller den ikke kan eller sådan noget. Men så er det nok enten fordi at du har glemt at åbne den med 7-zip, eller at du har glemt at lukke Minecraft, altså selve spillet inde på browseren, eller hvis du har downloadet det. Yes, så lukker man bare den ned. Efter det, så åbner du SDK mod. Husk at åbne det med 7-zip. Så går du ind i resources, eller nej, du går ind i Minecraft først. Så kommer du herind. Så er der også en masse crap her. Så tager du bare alt det, smider det over her. Bum. Siger ja. Og så lukker I den. Nej, vi skal ikke lukke ned. Så går I ind under resources. Og det gør I også her. Det kan godt være at der er nogle flere felter her med jeres, det ved jeg ikke, det er fordi jeg lige har rodet lidt med det. Men så tager du SDK halløjen og smider den over i resources herover. Er der ellers mere? Det her ved jeg ikke helt hvad det er, men jeg plejer aldrig at smide det over, det virker fint ud. Yes. Så ej undskyld, jeg er lidt forkølet. Så går jeg ind i bin igen. Og ind i Minecraft. Ja. Og åben. Så skal jeg huske at slette den her meta-inf hedder den. Meta-inf. Den mappe skal jeg slette. Ellers så virker det ikke. Trykker bum. Lukker alt det her ned. Og ups. Det kan godt være at I ikke kan. Det kan I nok ikke. Det kan jeg i hvert fald ikke spille ind på hjemmesiden. Men så kan I gå ind og download selve spillet. Det virker hos mig. Og det er sådan set også meget nemmere. Så kan du også spille offline og sådan noget. Yes. Så kan vi se, så er vi inde her på serveren. Ja. Det der, det skal jeg vise jer. Men alt det her, det kan jeg jo bare vise jer senere, ikke? Finde ud af, hvordan det virker. Nå, vi fedt herinde. Nå. Men altså, jeg viser jer bare 2 af våbne her. Der er meget mere. Der er også night vision og alt muligt fedt. Jeg lover jer, at det er fedt det her. Og vi kan lave, derovre der vil vi lave en bane. Her, prøv at se, man kan zoome med sniperen. Så vi laver team deathmatch. Man kan nemlig lave spawner og sådan noget. Det er vores træningsbane det her. Men jeg kan lige prøve at vise jer. Jeg har ikke noget armor til den her. Nej. Jeg har vist en AK. Jeg kan altid se nede i hjørnet, hvor mange skud I har. Hvis der står 1, så er det fordi I har det ekstra magasin, ikke? Alt sådan noget med hvordan man laver våben og sådan noget, det skal jeg nok fortælle jer senere. Men lad os lige tjekke om det er de rigtige lyder det hele. Det virker rigtigt nu. Ja, det virker. Ja, så kan du se, den rigtig dræber den her. Den rigtig dræber. Yes, så det er sådan set det. Ja, jeg håber I må installere det. Og husk at I kan altid installere det om, hvis I synes det er irriterende. Yes, farvel.